Hej og velkommen til Michaels YouTube-kanal, The Share Finder, The Realm. Så har jeg været inde og kigge på Nova Nordisk. Nova Nordisk, det er jo et kæmpestort medicinsk selskab, som vi har i det her i Danmark. Og det hjælper rigtig, rigtig mange mennesker, der har diabetes blandt andet. Også andre kroniske sygdomme. Og de har jo fundet ud af masser af nye produkter løbende. De har jo faktisk også fået opfundet en ny Nova Nordisk insulinpille, eller insulinpind, mener jeg, som man kun skal tage en gang om ugen, som også er med til at, hvis du er lidt kraftig, og hjælpe dig ned i vægt. Den er ganske effektiv. Jeg har hørt det fra mange af mine kollegaer. Jeg arbejder jo selv som social- og sundhedshjælper, og jeg har hørt det tit med alle de her diabetes, at det her, det er rigtig, rigtig godt. Jeg har jo været inde og kigge på også for the English people of hello and welcome to my channel The Share Finder of the World. Jeg har været inde og se in this Novo Nordisk company is very good. It's Danish. This for diabetes sickness and another chronic sickness too. I go back to Denmark again. Og så har jeg jo, jeg har jo også fundet en selskabsmeddelelse her fra den 2. november 2022, hvor at Nova Nordisk salg steg med 26% i danske kroner, og med 16% i faste valutakurser til DK 128,9 milliarder kroner på 9 måneder. Det er fandme en god forretning. Det er satme en god forretning. Og det er nok også derfor, vi ser den bare i raket i øjeblikket, Nova Nordisk, ikke? Det har gået rigtig godt for dem, det er det. Og hvis man går lidt ind her og kigger, så kan man jo se, man kan se for 9 måneder i 21, der tjente de 102. Og for 9 måneder i 22 har de tjent 128, ikke? Selvom vi har haft krig, og selvom vi har haft alle de her problemer, så har de faktisk haft fortjeneste. Det er gået opad. Det har været en god forretning for Nova Nordisk. Og det er selvfølgelig noget, I selv kan gå ind og også finde. Og jeg kan lige sætte den over i en engelsk. Der står her, en Nova Nordisk Café. Make some money, 128. 0.9 billion kroner in 9 months. This is a very, very good for a company. We have war, we have corona, men the Novo Nordisk have make some money in this time. Yeah. And you could go down here and you can see here in 9 months in 21 that you have make 102.467, and now in nine, and yes, last year's in 9 months, you have this one, eh? This is very good, eh? And profiting 57.7%, eh? This is a big one, eh? Yeah, net profit, eh? Yeah, yes, this is very good, very, very good, yeah. This is a good company we have here in Denmark. Yes, it is. I go back to Dennis again. And I have another one here, Prasmelle. Der står, vi kan tage igen her. Åh, oh, jeg tager den lige over på dansk igen her. Der står på dansk, okay, ja. Så står der her, Nova Nordisk offentliggjorde i dag planer om at investere 5,4 millioner danske kroner i faciliteterne i Bagsvær. Altså de er åbenbart planer om at udvide i Bagsvær. Og så læser jeg også noget, der også er rigtig godt, ikke? Og det er, at i afslutningen af 24, så vil de skabe omkring 160 nye arbejdspladser, ikke? Det er jo også et godt bud. Det er et rigtig godt bud, ikke? Og originalen her. Vi har a place in Bagsvær, in Danmark, som de vil
big, noget det hedder, yeah, read it for yourself, my English, sorry. And to create around 160 new jobs in 2024, and this is very good, yes. Employers now, they have 53,000, eh? In 80 countries, right? This is very good, and the stock price is also up in 946 crowns, and you must make this dividend about 7.5, and you have your dollars, and we can go in here, we can see 946.5 dividend 2.5. Ah, this is not right. This is not right. Yes, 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 this is right. $126 about now, yeah. Yes, and you can see here high is 1200, low is 5. I think then it's too low, and no, too high. I think then it's too high now. It must wait and go down. Yes, but I don't think it will go down. Yeah, I think then it's too high for me. Too high for me, yeah. I will wait little time, but I will follow them. I will follow them in my portfolio, yes. Til det danske port, jeg synes den er lidt høj. Jeg synes den er lidt høj. Jeg vil nok gemme den lidt. Og så vente og se, om den falder lidt. En 100 kroners tid eller sådan noget. Fordi den er bare stedet her i den sidste tid. Og jeg tror, jeg lige vil vente lidt. Jeg håber, I forstår, hvad jeg siger, også på engelsk. I kan se, at low, der er den 540. Den ligger helt oppe i næsten 1000. Det er dobbelt op, ikke? 1200, det er høj, ikke? 950, det er midt i. Hvis den kunne gå lidt her omkring, eller sådan noget, ikke? Så ville det være godt køb, ikke? Ja. Jeg vil have den her lidt tilbage. Ja. Ja. Men det er ikke sikkert, at det bliver lige her forløbet. Nu må vi se, nu må vi se. Vi må bare følge den. Det kan jo være, at den falder lidt her, når vi kommer ind om sommerferien omkring, ikke? At den falder lidt igen. Og så kan man gå ind og købe den, ikke? Ja. Ja, det var sådan lidt, og så hvad har jeg analyse her? Analysen, der har vi jo noget, Nej, det var ikke analysen, der var sur røvet. Statistik her, ikke? Det er jo en terabyte, det her, ikke? Det er jo en trillion, ikke? 2,17 trillion, ikke? Det er jo ret meget. Det er jo voldsomt meget, ikke? Og hvad var det, jeg synes, der? Profitten, ikke? Den er 1,714 billion. Det er deres profit, ikke? Det er bare meget, ikke? Det er virkelig højt. Det er virkelig, virkelig højt, ikke? Og hvis man går ind og ser på deres, så kan I jo så se, at faktisk på deres 52 uger, selvom vi har haft den her krise, så har de haft en 47,5% forretning, ikke? Det har faktisk været højt, ikke? De har ikke haft noget minus, decideret. Det er meget, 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 meget let. De har kun haft fortjeneste. Jeg vil sige, at det her, det er sådan en, hvis man skal spare op, ikke? Spare op til sin pension, så er en Nova Nordisk aktie jo en rigtig god aktie at have. Ja. Jeg ved, de har haft lidt problemer med, altså den der medicin, de sælger til Europa, den er jo, der er en standardpris. Men når de kommer til Amerika, så skal amerikanerne betale mere for den samme. Og der har vist været noget
internt snak om, at det vil amerikanerne sgu ikke rigtig være med til, vel? Nej. Så det forstår man så også godt. Jeg kan slet ikke forstå, hvorfor der er den der underlige forskel mellem de to lande der. For europæerne, de får den samme, som danskerne gør, men når det kommer til Amerika, så skal de betale op. Så skal de betale mere. Det forstår jeg ikke. Det lyder også underligt i mine øjne, men det er en eller anden underlig klausul, de åbenbart har lavet, det ved jeg ikke. Ja, og for the English people, the price now is, I say to you, $125. This is, yes, this is about this one here in Danish crowns. And you can see here it's very good, and the profit is also very good, yeah. This is the stocks which you make money till you go after jobs, after you work in you, yeah, hvad hedder alderdommer på engelsk? Hedder det samme? No. You go on pension, you can make buy this one here, yeah. Yes, go in for yourself and look in Nova Nordisk. This is a very, very good stocks, man. I think this is too high right now. Wilton could go little down, I would think this is very good. Buy. You can self go in and read about them and find out for yourself if this is a good buy for you. I will say to you, you should read, read, read. This is very important. You read and find out. Yeah. Også til jer danskere, I skal gå ind og læse mere og mere om det, om der er noget jeg ikke har set eller et eller andet i den dur, før jeg overhovedet køber noget. Men jeg vil da sige, at prisen skulle lidt ned, en 100 kroner selv ned. 845 vil der være en bedre pris for mig i hvert fald. Jeg synes den er lidt for høj. Det synes jeg. Jeg har også været inde, nu vil jeg så også lige til det engelske page off, været inde og looke an Amazon stocks. Der er et little problem with the Amazon stocks. I don't know. I think this Amazon stocks too high. Too high to buy. Men til danske folk, the Amazon stocks alt for høj at købe lige pt. Der har været en masse bøvl med dem. De har lige fyret 18.000 medarbejdere. Om det er godt eller skidt for aktien, det ved jeg ikke noget om. Og jeg har også læst mig til, at de har en masse robotter, der styrer maskiner og sådan noget. De bliver bedre betjent, end medarbejderne gør. Ikke? Det er jo ikke noget, der er særlig godt for Amazon. Men jeg tror, I skal lige... Amazon-aktien skal I lige passe lidt på med. ja. Lige i øjeblikket i hvert fald. Den ligger og kører lidt op og ned, og jeg vil nok lige vente lidt selv. Fordi jeg synes, der er alt for mange kvaler lige med dem, lige pt. Nå, det var bare lige et sidespring til noget andet. I put the English people, yes, this Amazon stock. I don't know what about them, but this is not good. No. Yes. Det var vel det, jeg vil fortælle jer lidt om. Altså, I think hvis this stock can go down here, more, down here to this in November, I will think it will be a good stock to buy for me. Yes. For you, I don't know. You can self go in and find out when you will buy. Men this is a good stock to buy, ja. Og til danske, ja, selvfølgelig, det er en god aktie at købe, men den er lige høj nok at købe nu. Jeg vil nok lige vente lidt, så den kommer lidt ned. Ja. Yes, det var det. Jeg vil smutte igen, og undskyld, jeg har været lidt sent på at komme med noget, men det er meget svært i øjeblikket at finde noget på aktiemarkedet, som jeg synes er spændende. Det her, det er en lidt halvdyr aktie. Vi ligger op i 1000 kroner, og det synes jeg er mange penge, hvis jeg kunne finde noget, der var lidt billigere. Men jeg fandt den der Maps People sidste gang, som også jeg synes er interessant ud, men jeg tror, det er sådan noget, der går lidt længere om, før der sker noget. Det er sådan lagt spændt, det er sådan noget nyt. Det er jo kommet på aktiemarkedet. Det har jo ikke ligget så mange år igen på aktiemarkedet. Så ja.
Men prøv selv at følge det, og så finde ud af det, ikke? Altså, yes, det var det. I må have en rigtig god dag, og for en engelsk people, have a good day to you too. Hey.